Nu står vi nede ved Aarhus' nye hovedbibliotek, Borgerservice og Stadsarkiv, kaldet Dokken. Den nye flotte bygning, som vi har her, er etableret det samme sted, som Aarhus' havn historisk set er opstået. Det vil sige ved åens udmunding ud i bugten. Det var nemlig sådan, at det vi forstår ved en havn, er noget, man først får langt oppe i 1900-tallet. Altså med moler og kajanlæg osv. Aarhus Å har vi jo lige her om bag ved mig, og på den nordre side af åen, der lå vikingernes Aarhus, som hed Aros. Så der var altså ikke nogen havn i egentlig forstand. Den moderne havn, den opstår først op i 1900-tallet. Fra vikingetiden op til 1900-tallet, der flytter man ganske vist gradvist havn en lille smule længere mod syd, sådan at der i 14- og 1500-tallet opstår et nyt kvarter i Aarhus, som ligger på den søndre side af havnen, det vil sige det område, vi har herover på min højre side. Så begynder man gradvist at etablere spinkle moler, som rækker ud i Aarhusbugten. Men en havn er der altså ikke tale om. Den får man først i 1840'erne, da man træffer den store og skal det vise sig meget vigtige beslutning at etablere en moderne havn på kysten, altså fra kysten og ud i bugten. Noget af det, som er mest kendetegnende for Aarhus Havn op i 1900-tallet, altså i industrihavns periode, det er fortrinsvis en importhavn. Det er ikke sådan, at Aarhus har en kæmpe stor industriproduktion, som skal eksporteres ud af havnen. Der er selvfølgelig noget, men det vigtigste det er de varer, der bliver transporteret ind til havnen. Og det allervigtigste af de varer, det er foderstoffer, altså foderkager, korn og lignende. Den første bygning er den slags, der bliver opført. Det er de fem søstre, som jeg har her om bag ved mig. Det er Aarhus' første større bygning opført i moderne beton af Jysk Andels foderstofforretning. De lå i intens kamp med den private korn- og foderstofhandel. Det gør de sådan set stadigvæk, og det har de gjort i mere end 120-30 år. I 1927 opfører man altså det her anlæg, som er intet mindre end Nordens største og mest moderne siloanlæg. Så det her det er virkelig cutting edge i slutningen af 1920'erne, og det er stadigvæk i funktion. Som en konsekvens af beslutningen i 1840'erne om at anlægge en moderne kysthavn, begynder man langsomt at opfylde hele det her område, som jeg står på i dag. Det skyldes, at den oprindelige kystlinje gik meget tættere på Aarhus by, end den gør i dag. I løbet af ganske få år efter havnen står færdig, og det gør den i 1862, så skyder der et moderne forretningskvarter op langs havnen. Og det ser vi stadigvæk tydeligt og, må jeg sige, flotte spor på i dag. Det første hus, der bliver etableret hernede, det sker i 1868. Det er kornkøbmand Voldby, som anlægger hjørneejendommen der med pakhus. Få år efter så etablerer den meget store oliekøbmand Wulf sig i naboejendommen. Og i 1890'erne der etablerer en af Aarhus' største privatejede virksomheder sig, Korn- og Foderstofkompaniet, i deres moderne domicil. I 1898 der får området her ligesom kronen på værket i form af Aarhus' nye toldbod, som bliver tegnet af den berømte arkitekt Hack Kampmann. Dermed har Aarhus i løbet af ganske få år fået et moderne forretningskvarter. I 1895 åbner man for Aarhus offentlige slagtehus. Det ligger nede i det område, som med tiden kommer til at hedde Sydhavnen. Årsagen til, at man placerer et slagtehus hernede, er, at her er det langt væk fra, hvor mennesker bor. Så her kan man
bedre anbringe det, som man trods alt må sige er lidt fremme for en moderne bybefolkning. Der bliver stadigvæk slagtet køer på Aarhus offentlige slagtehus. Det er ikke længere et offentligt slagtehus, men køer bliver der altså stadigvæk slagtet, og de står faktisk lige her om bag ved mig og venter på deres sidste time. I 1956 opfinder man i USA containeren. Og containeren vil i løbet af ganske få år vende op og ned på næsten alt det, man hidtil har forstået som moderne havnevæsen. Der går kun 10 år, så går man i Aarhus i gang med at anlægge en ny container, eller en egentlig containerterminal i Nordhavnen. Så man tager altså skridtet væk fra Sydhavnen, som man har arbejdet på i mange år, og så koncentrerer man sig om Nordhavnen. Herude opstår containerterminalen. Og den er så i aktivitet herude fra 1966, hvor man tager det første spadestik, til 1998. I 98 lukker man containerterminalen til fordel for en ny containerterminal, som ligger ude i den sydlige del af havnen. Det her område, som historisk set altså er containerterminal, det bliver nu til den nye bydel i Aarhus, kaldet Aarhus Ø.